i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Diablo sender live her fra Frederiksø, hvor vi holder lige ved siden af Rundbohallen. Det er det store julemarked hos Maritim Center, der er jo altså spredt over, ja, det er spredt sig over to lokationer, både over ved Pakkehuset og ved Maritim Center, og så altså herinde i Rundbohallen. Har du været inde og kigge på det, Gemma? Jo, det har jeg i hvert fald, og der er masser at kigge på, der er masser af boder, og det er jo bare her i Rundbuehallerne. Og der er alt, altså vådt og tørt til ganen, lige fra hvid gløgg til rød gløgg til pebernødder i en pebernødrobot. Og ja, alt hvad man kunne tænke sig af inspiration til julegaver. Men nu er du vant at se på tagerne, og det er også, jeg kigger lidt. En af de ting, jeg synes er rigtig fascinerende, er, at det er jo sådan nogle unika mange af det. Altså det er jo lokale kunsthåndværkere, der har fremstillet ting, og der findes en udgave. Altså den ene, man kan se derinde, findes der. Har du fundet noget til mig? Ja. Så kan du selv gå ind og gætte på, hvad det er. Det bliver nogle feste dage her på Frederiksø over i Pakkehuset. I dag er det åbent frem til klokken 16, og i morgen er det fra klokken 10 til 15. Og der er jo altså ganske gratis adgang, både i Pakkehuset og her i Rundbuehallen. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.